Han har andre idéer. Og faktisk, da han så laver I Feel Love, hvor synthesizerne bliver skruet på, så er det jo, at hele den globale musikindustri rejser sig op i sædet og siger, shit, det er fuldstændig vildt. Det er fremtiden, vi kigger ind i her. Og så begynder der altså at ske så kommer han simpelthen op i en anden skatteklasse, for at sige det sådan der. Det er sjovt at tænke sig, at den elektroniske musik i virkeligheden stammer fra Tyskland, fordi hvis man ser på den sådan meget firkantede udgave af den, så er det jo Kraftwerk, der står for den. Og hvis vi skal have gang i fusserne, ja, så er det faktisk John Molotter, der opfinder det. Og han gør det ved, at de skal lave en plade, hvor man laver forskellige temaer, altså 50'erne og 60'erne, jeg tror 40'erne og 60'erne og så videre. Så skal de også lave fremtiden. Præcis, et fremtidsnummer, og det bliver til I Feel Love, som folk jo altså flipper fuldstændig ud over, og som den dag i dag står som